Ja. I dag der skal vi spille fodbold, og jeg har to venner med Mathias og Frederik. Vi skal spille noget, der hedder... Ja, vi skal lige bare spille noget... Free Kick Challenge. Yes. Ja. Frederik er så på mål, og så er det mig og Mathias. Og husk også at se den video, vi laver på Mathias' kanal, Mathias. Ja, Mathias Kær. Okay, hver spiller har 5 forsøg til at prøve at score. Man skyder herfra, og så skal man enten skyde rundt om, eller man skal skyde over det lille mål her, så prøve at score. Så ja, skal vi prøve nu. Det her, det bliver mit forsøg. Det var mit sidste forsøg. Nu er det min tur. 5 forsøg til at score. Gør det nu. 5 forsøg. Tredje forsøg. Nej, andet forsøg. Andet forsøg. Undskyld. Nu er det min tur. Det var sygt. Du scorer jo ikke. Nu er det Lars. Jeg forsøg. I think, yes it is. It's your fourth. Yes. Vi skal score. Hun skal score for. Nordic Challenge. Okay, Mathias vandt det hele, så han skal ikke skydes i røven som en straffe. Så meget Frederik, vi skal lave straffe om Hvem der skal skydes i røven? ja! Så er vi klar til straffe. Vi har 5 skud igen. Hver. Frederik starter. Så er det min tur her på mig. Ja. Godt tilbage. Det var så gode ting der. Så er det andet forsøg fra Laura og mig. Eller ja, jeg har gjort det. Nej!
tredje forsøg. Mathias redder den igen. Mathias, du fucking ikke helst for, at du bliver sur på dig. Hvor er det safe for Mathias? Hvor er det safe for det på? Femte forsøg, hvis folk skruer, så skal jeg fandme blive skudt. Det er fucking hell, man! Det er det sidste chance, for vi skal have skudt, så det lige meget. Okay, Laura tabte. Jeg vandt, så nu skal hun lige skyde i røven. Så jeg skal skyde røven på en. Okay. Okay, alle sammen. Nu skal jeg skyde i røven. Det bliver ikke så fedt. Okay, det er ikke så langt. Okay, men det går ud på sådan... Frederik kan starte med at skyde, eller Mathias kan starte med at skyde. Hvis han misser, skal han ind og stå ved siden af mig. Så det er fedt nok. Vi bekender med Mathias. Jo. Vi kan jo bare det ud med det nu. Så er det så Frederiks tur. What a great! Så den her video.